Vi har scannet Mukkes hjerne, og det viser sig, at knægten har en mærkelig hjerne. Mukke skal gå 4 klasser om. Det er Mukke. Jeg har ikke lyst til at gå i skole længere. Mukkedrengen laver sin egen skole. Yeah! Stop! Hvad er det her for noget rundt? Taber! Hvis vi skal vinde, så bliver vi nødt til at træne.